Hej mine damer og herrer, velkommen til en rimelig sjov video, så det skal nok blive spændende, om jeg kan få lov til at uploade, eller om den bliver fjernet som nogle af de andre, men det skal nok tiden vise sig til, så ja, lad os bare springe ud det, når du Morten har lidt af snask, lad os støtte. Oh. Oh my god. Whee! What's the dog doing? Hmm, lækkert. Oh! Oh! I'm fat cat. Yeah, jeg fik den. Oh shit! Oh my god! Oh! I love water! Så er jeg tilbage igen. Alrighty then. Okay. Slås om en enkelt pat. Do you deserve steak? You don't deserve steak. Forten. Come on, get it. Surprise. Any lygte pæl? Come on. Nope. A car. It's steam time. Good sound effects. Bah. Whoa. I'm trying to get used to it. I can take your side. I can take your side. Oh my goodness. Woo. Oh my god. What happened? Get the fuck out of here. Get out of here. Mmm, little snack. Oh, what blev min snack at? What the heck? Shit, what blev den at? Come on. Boom. Godt grebet.
come on, Diddy. I'm gonna lick you. Good morning. Lækkert. Thank you. Skal lige bare lige have lidt mere. Definite dog. Shit. Ooh. Smask. Come on, fell. Fell, yeah. Så er jeg tilbage igen. Oh, damn. Oh. Den kan der se et Mr. Bean. Pas du på, at du falder. Det var glat. Ma'am, that is not ladylike. Nope. Oh. Yes, I knew it. Oh my god. Den kat er et helt andet sted nu. Oh, damn! Go to the business! I'm gonna get you, ball. What are you doing? Oh, it's so cute. Whoop. Wee. Blinde. Oh, okay. Oh shit. Oof. That's not good. Damn. Jeg skal lige smage lidt, se om varen de er gode. Damn. Damn, dark lad. Oh, kænguru spring. Bam. Yeah, what's up? I'm walking here. Ooh.
Wow. Kom flyvemaskinen. Oh fuck. This water is alive. Så er det tilbage igen. Det går galt. The fuck out here. I won't tell you again. Whoop. Whoa, whoa. Come on, you could do it. Yeah, see, we light some. Yay! Dale. Right then. Okay. You're not happy. Oh, good doggie. Damn, som er træt. Oh, deroppe, det er da bare en mus eller en rotte. Shit. Gør jeg lige det? Shit. Okay. Oh, pas du på, at du ikke skvatter. Pas nu på, Dagi. Ja, når man skal, så skal man. Kunne du ikke lige have ventet? Smask. What? Du så ikke noget. Frihed! Følg mig! Så, ind igen. Det var det her. Den fik stød.
What are you doing? Sådan leger jeg med mig selv, når min ejer ikke har tid til mig. Og jeg får dagens motion. Come on, yeah, har jeg fik den. Jeg kender ikke noget til. A little terracotta pot. It's even got like a whole stamp on there and then it's painted. Like. Oh shit. Nej, delen af den kom til at sidde fast der. Oh. Oh shit. Huh. Nogen der glemte at slukke på vandhanen. Huh. Hold nu fast. Derfor skal man ikke lade en hund være alene hjemme. Jamen, ja. Tusind tak, fordi I har set med den her gang. Husk at like videoen, del med venner og familie, og så vender jeg tilbage på din skærm. Pas godt på en anden dag til næste gang. I må meget gerne abonnere på kanalen, lige op over og ring klokken og alt det der snask. Det vil nemlig hjælpe utrolig meget, det vil koste, at vi kunne lave så meget andet, end bare ud over det her. Så ja, hej med jer.